Det er højsæson for bryllupper, og spørgsmålet er, hvad skal de forelskede herrer hoppe i denne her sommer? Det ved du, David K. Godmorgen og velkommen til. Tak skal du have. Du har taget Mikkel med, som står så fin model her. Ja. Vi skal jo kigge på nogle forskellige sæt tøj. Ja. Og generelt så ved jeg jo, at du synes, at danskerne de godt kan være en lille smule for konservative. Har jeg ret i det? Ja, det har du ret i. Ja. Jeg synes, de glemmer ligesom, hvad det er for en dag. Altså, at det er en dag med højt til loft, en stor fest, deres største påklædningsdag måske nogensinde, ikke? Mm. Altså, så derfor, hvis man går helt klassisk, altså, så skal man virkelig ville det og drømme om det, fordi der er plads til lidt mere. Ja. Du har jo taget et, jeg vil sige, det her er rimelig klassisk sæt med. Prøv lige at forklare, hvad det er, Mikkel han er på her. Det er meget klassisk, fordi vi har med et enkeltradet sæt at gøre. Det er fra Hackett, og vi har taget en smokingskjorte på, en helt hvid igen, klassisk, men smokingskjorten er lige det der lidt en skjorte med turbo, ikke? Ja. Og så, fordi den har de her... Ja, fordi den har plisseret front på. Og det betyder, at når Mikkel senere på aftenen smider tøjet... Ah, altså bare jakken, ikke? Jeg siger ikke så langt frem. Der spolede vi for langt frem, ikke? Men altså bare lige sådan smider jakken. Så er der den lidt skjort, der skiller sig lidt ud fra resten af gæsterne. Det skal man også tænke på. Ja. Og hvad ligger prisen på sådan et sæt her, siger du? Sådan et sæt her ligger til omkring 6-7.000 kroner. Men det kan være hvilket som helst mærke. Altså, det skal bare være tight, og så er det helt enkelt. Det her næsten men in black, nu er det bare blue. Ja, og så kan man jo genbruge det her. Det er jo det gode ved det, ikke? Jo, og det er der mange mænd, der tænker på. Det er sådan, at jeg skal kunne bruge det senere. Det er ligesom sådan en helt underliggende... Tænk du også det, fordi nu kan vi lige få et billede op af, hvordan du så ud på din bryllupsdag, ikke? Tænk du også om det her? Det der, det skal jeg da kunne bruge senere. Altså, det jeg tænkte var, at det var en stor dag, ikke? Så jeg har jo stribet bukser på. Det er det, der hedder et morning suit. Det er lidt en frisk ende, det her, vil jeg sige. Ja, det er det. Det er sådan lige et løsluppende øjeblik, ikke? Ja. Ja, hvor vi overvejer, at vi skal tage en tur til bilen. Men morning suitet er en meget, meget, meget klassisk ting. Og så er det også lidt... Det er også lidt vildt, altså, fordi det er jo slet ikke noget, man er på til daglig. Og det er jo det, jeg nød ved det. At det ikke, at jeg kom lidt ud af den vanlige jakkesætsrolle. Og det kan være rart at tænke på det i hvert fald. Også fordi, som du selv sagde, det er en større dag. Ja, det er en stor dag, man skal da være lidt gentlemanish, altså det er om ikke andet den dag, så må man gerne have det der lille touch af storhed, sådan lidt, vi kørte sådan Gatsby sommer i Tirol tema, der både var løsluppen og enormt velklædt, ikke? Prøv at du har nogle andre sæt med, som vi skal kigge på senere på morgenen, så det glæder vi os til. Ja, lad os kigge på det. Det er selvfølgelig, når vi vender tilbage lige nu først, så skal vi over til Mikkel og høre på, hvad den står på efter nyhederne.